Enhver rejse starter ved døren. Og alle døre fra JELD-WIN skal ud på en helt særlig rejse for at kunne leve op til vores løfte Reliability for Real Life. Lad rejsen begynde. Det træ, vi bruger til vores døre, kommer fra bæredygtige plantager. Efter fældning bliver træet sendt til en af vores mange europæiske produktionsenheder. Det er her gammeldags håndværk og cutting-edge teknologi giver naturens materiale form og skaber døre af enestående kvalitet. En dør kan have mange former. Designet og mulighederne for færdigbearbejdning er uendelige. Vi producerer både enkeltstående døre og komplette dørløsninger, enten som skræddersyede døre eller i sæt på tusindvis. Vi tester dørene grundigt for at sikre bedst mulig funktion og kvalitet i forhold til blandt andet brandsikkerhed, vejrbestandighed og lydtæthed. Herved sikrer vi, at vores produkter lever op til lovens krav, diverse regulativer og til vores kunders forventninger. For eksempel er alle vores yderdøre CE-mærket, og vores sikkerhedsdøre opfylder EN-standarderne. Men rejsen er langt fra slut. De færdige døre bliver sendt til en af vores distributionsterminaler, som fører tilsyn med ordren og sikrer vores kunder den korteste mulige leveringstid. Herefter leveres JELD-WIN-dørene til detailhandlere, tømrere og byggepladser i hele Danmark og Europa. En rejse slutter, og en ny begynder. Alle JELD-WIN-døre er designet til mange års brug og til at fungere som en smuk og funktionel del af boligen. Som vi udtrykker det i vores løfte, Reliability for Real Life. Og det er præcis det, som vi leverer hver eneste dag overalt i Danmark og i Europa.